Hej, det er jeg, Jeppe fra Tænkbjerg Sundhedsuddannelser. I dag vil jeg fortælle lidt om myofascial release, også kaldet MFR. Myofascial release er en terapeutisk metode, der sigter mod at lindre smerte og forbedre kroppens bevægelighed ved at løsne, stramme muskler og benevæv. Denne praksis blev udviklet af John F. Barnes, en fysioterapeut, som introducerede konceptet i slutningen af 1970'erne. MFR praktiseres ved at anvende blide, langsomme stræk og tryk på det fascielle væv, der omslutter musklerne. Fascia er et tæt netværk af bindevæv, der strækker sig gennem hele kroppen og giver struktur og støtte til musklerne. Når fascia bliver stramt eller stift på grund af skader, overbelastning eller stress, kan det føre til smerte, nedsat bevægelighed og ubehag. Under en MFR-behandling vil en terapeut bruge sine hænder til at identificere områder med begrænset bevægelighed eller spænding i fascien og derefter anvende gradvist tryk og stræk for at frigøre disse områder. Processen kan være smertefuld, især hvis fascien er meget stram, men mange mennesker oplever en følelse af lettelse og forbedret bevægelighed efter en behandling. MFR er særligt effektiv til at behandle kroniske smerter og muskelspændinger, især i områder med gentagende belastninger eller skader såsom nakke, skuldre, ryg og hofter. Det kan også være gavnligt for at lindre symptomer på tilstande som fibromyologi, kronisk træthedssyndrom og posttraumatisk stresslidelser. Denne tilgang til smertelindring og helbredelse har vundet popularitet inden for både den konstitutionelle øh, medicinske verden og alternativ medicin. Mange fysioterapeuter og massageterapeuter og andre sundhedsudbydere tilbyder nu MFR som en del af deres praksis. I sidste ende tilbyder MFR-release-metoden en holistisk tilgang til at forstå og behandle kroppens komplekse systemer. Ved at adressere det facielle væv som, er, som en integreret del af bevægerbartet, kan MFR hjælpe med at genoprette balance, lindre smerte og forbedre livskvaliteten for mange mennesker. Vil du lære mere, så husk at tilmelde dig skolens nyhedsbrev og følg alle skolens sociale medier. Så vil du løbende modtage gratis lektioner, artikler, quizzer og podcast. Du kan naturligvis også tage et af vores mange kurser. Tak for I dag.